Hej de ordre, velkommen til en ny video på kanalen. I dag der står jeg sammen med landstræneren. Jeg vil først og fremmest gerne høre lidt om, hvad du synes om Jesper Lindstrøms start hernede i Frankfurt. Jamen, jeg synes, det har været imponerende. Det er ikke så nemt at komme som ung dansk spiller ind i Bundesligaen. Og til et hold, som i starten boksede lidt med tingene og var i problemer. Og han har bidt sig fast og i svære tider spillet og i gode tider spillet. Og nu er han også der, hvor hvis kampene skal afgøres til sidst, så piller man ham ikke ud, fordi man gerne have ham på banen, der kan ske noget. Så han har arbejdet sig super stærkt ind i Bundesligaen, ind i Frankfurt, og det er godt gået. Altså, hvor meget skal vi forvente ham i forhold til landsholdet? Ja, det må vi se. Det er jo, må vi se, hvordan han præsterer sammen med holdet, men det er vigtige minutter at få sammen nu her. Og jeg tror ikke, at der er noget bedre tidspunkt for at jobbe og få muligheden for at gå ind og vise, hvad han kan. Han er i super form og har en stor selvtillid på tingene og tro på tingene i øjeblikket, så et godt tidspunkt at se ham. Og nu er vi jo lige i Tyskland, så skal vi også lige komme forbi Jonas Wind. Hvad har du at sige til hans start nede i Wolfsburg? Ah, super stærkt. Altså, det er jo sådan lidt et hold, der ligger og roder med nedrykningsstreg. Og en stor klub i Tyskland, der kan presset og cirkuset kan godt starte sådan et sted der. Vikhorst tager afsted, og de henter Jonas ind. Og det var meget vigtige sejre i starten. Jeg så selv kampen i Frankfurt, hvor de vinder Max Kruse, der scorer, og Jonas gør en rigtig god figur, og det lidt ufortjent vinder de kampen, men sindssygt vigtige pointe, som gør, at det er blevet en stor historie og god historie, og nu har han så scoret, men er et godt holdepunkt, som vi ved i spillet, har været involveret i mange situationer inde i boksen. Så både Jonas' egne præstationer, og så sammenholdt med, at Wolfsburg har taget de der pointe, har gjort, at det er blevet et super start for både Wolfsburg og for Jonas. Altså, nu er vi jo ved angriberne. Hvem kommer til at være starter nede i Holland? Det ved jeg ikke nu. Det ved du ikke nu? Åh, det gør jeg nok, men du får det ikke ved. Fair nok. Jamen altså, kan vi lige snakke om en af de andre. Cornelius, ja. Hans tid nede i Trabzonspor. Ja. Altså, det er jo fuldstændig vanvittigt, det han er gang i. Han må da være den varmeste på toppen. Nej, det ved jeg ikke, om han er, men han er i hvert fald varm. Det er rart at se, at han har fundet et sted, hvor han spiller hver gang, og som jeg også sagde til pressemødet, at han ikke er skadet. Det er meget få sæsoner, han har spillet igennem, hvor han har sådan fra kamp til kamp kunne udvikle sig og få en position, så han er i en god forfatning og ser godt ud, men vi kan jo spille på mange forskellige måder. Og det er rart at have sådan en som corner, fordi han kan noget, som de andre ikke kan. Så hvornår vi bruger det må vi se. Ja, fordi det kunne være sjovt, hvis han lavede sådan en rent Messi en hop igen, ligesom han gjorde sidst, vi var nede i Holland. Ja, det var lidt vildt. Det var ikke det, jeg troede, han skulle løbe rundt med to spillere på ryggen, og så drible og lave skudfinder og bagom støttebenet, og det var vanvittigt, så det var et super indhop. Ja, det var fuldstændig sindssygt. Jeg glæder mig også, vi skal selvfølgelig dernede og støtte jer drenge på lægterne. Så har vi også nogle spørgsmål fra nogle af vores ja, seere, eller hvad man skal kalde dem. Ja. De er jo lidt mere over det hele. Hvem har du tænkt dig, der skal spille back? Det kommer fra Jeppe Elmeskov. Ja, formentlig to ud af Bar, Nissen og Melle. Men det er lidt mere, jeg tror, det gerne vil vide, hvem der er på venstre bakken, og hvem der er på højre bakken. Godt bud er, at Melle er på venstre bakken. Og du kan ikke sige, hvem der er på højre? Nej. Ja. Så Oliver Storby, han spørger, hvem er den mest undervurderede danske fodboldspiller? Er det en Kasper Nielsen? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, vi vurderer ham højt. Det, man skal huske på med Kasper, det er, at han ligger og kæmper mod Nør og Pierre. Så nej, han har flyttet sig rigtig meget. Han er i hvert fald, men det er klart, jeg synes nogle gange, at vi har tendenser til, og sådan er det i alle lande, at man kigger meget på, hvad der foregår lige foran næsen på os. Så det er jo min opgave at se ud i Europa og se på alle spillerne. Og jeg ser også en Morten Juhlmann, der virkelig er stærk i Lecce, ikke? Og jeg har fulgt alt, hvad der sker med Anders eller Kasper Nielsen. Jeg synes han har gjort det godt, og jeg synes han får den kredit fra vores side i hvert fald, som hans præstationer berettiger til, og han er helt op blandt dem, som vi overvejer til samlingen. Og nu har du så lige taget en billing med, det er selvfølgelig lidt længere frem på banen, men er det godt, han endelig er med? Ja, vi har forsøgt mange gange, så jeg udtog ham både i september og i november, og både på grund af sygdom og skade, så kunne det ikke lade sig gøre, så nu prøver vi igen. Og jeg synes, han har haft en imponerende sæson. Lidt bedre i den første halvdel, i den næste halvdel, i forhold til, når man kigger på mål. Men altså et af de bedste hold i Championship, som er rated som 5/6 bedste liga i Europa. Stor impact på kampene, og meget anderledes end det, vi har. Så det bliver godt at få ham ind igen, og få kigget på ham, og få ham trænet på, og så videre. Så vi er glade for ham med igen. Så har vi fra Mikkel Emil 09. Hvorfor er Rasmus Falk ikke med? Ja, Rasmus har
er kommet tilbage efter en lang, lang og kompliceret skadesperiode, hvor det virkelig gik op og ned. Og har nu spillet 4 kampe, og jeg er i kontakt med Rasmus, og det vi taler om, kan jeg ikke fortælle noget om her, men man er selvfølgelig Rasmus med i overvejelserne, men der er årsager til, at han ikke er med. Så har vi lige en sidste ting her. Maurits Kærgaard, ja. Kan han blive en lille Eriksen-overraskelse, du ved, en ung fyr, der kommer med til VM? Ja, det kan godt ske. Jeg synes, der er en del af de her spillere, som vi har på vores U21-hold, som med et kanont år her i 21 eller 22 kan lige pludselig komme med. Og Maurits har jo ventet på længe, kunne få lov til at spille noget mere i Salzburg. Jeg forstår ikke, jeg synes faktisk, at han skal spille mere, end det han gør. Så Maurits er en spændende spiller, og det kunne godt ske. Jeg synes, han er spændende, og det har jeg synes længe. Så det handler jo om, hvordan han præsterer i sit klub, på sit klubhold, og om han kan banke et par kasser ind også på tirsdag for vores U21-hold, så vil det hjælpe lidt. Perfekt. Tusind tak.